Vi kalder nu på alle de modløse, de trætte, de sløje og sløve, og de, hvis legemlige kraft og sundhed har svigtet. Og så vil vi begynde på dette opbygningsarbejde. Et stort skridts afstand mellem fødderne. Knæene strakte, rank dem og rejs dem. Bøj kroppen frem af ned og fat i begge smalben. Hold knæene strakte og træk nu kroppen så langt ned mod knæene som overhovedet muligt og følg efter virkningen i de forkortede hasemuskler. Slip taget i benene. Før armene fremad op ud for ørerne. Rejs kroppen og stræk op mod loftet. Rank dem, rejs dem. Husk, den der ranker sig, slanker sig. Før kroppen langt tilbage og pres de strakte arme ind til ørerne. Før nu armene udad nedad, og når armene har passeret skulderhøjden, bøjer de atter kroppen fremad ned og fatter på ny i smalbenene og trækker i de forkortede hasemuskler. Gentag nu denne dobbeltbevægelse selv i takt med deres åndedræt. Rejs kroppen op i det de ånder ind og bøjer helt tilbage og fuldfør indåndingen og fyr armene ud af ned, bøj frem igen i dybest mulig udånding. Fortsæt alene og hør. Jævn tilbagegang i alle forhold er den ubønhørlige straf, naturen sender over den, der forsømmer sit legeme og uhindret lader det forfalde. Men lige så sikkert er det, at der vil komme vækst og fremgang i alle dit livs forhold, om du dagligt gør din træningspligt mod dit legeme og din sjæl, som du nu er i færd med det. Holdt, vi går til den næste øvelse. Sæt dem ned på gulvet. Fødderne under en tung genstand. Samle fødderne, knæene let bøjede, hænderne på gulvet og rank ryggen. Læg dem så ned på ryggen, i det de ånder dybt ind. Læg dem helt ned og foretag en dyb indånding. Og rejs dem stadig med rank ryg og bøj kroppen frem i den dybest mulige udånding. Og fortsæt nu denne dobbeltbevægelse i nøje takt med de andre, de føler trang til. De tusinder, der føler sig slået ud og er mangel på kraft og udholdenhed, ofte må give op i livets kamp og sukker under træthed og selvopgivelse, skal af denne vej tage kampen op i tillid til, at de i sjæl og krop ejer ubegrænsede udviklingsmuligheder. Ved denne træning styrker de deres bugmuskler og deres fordøjelsesorganer, og derved deres udholdenhed og deres muskelkraft. Her må vi udføre den nogle få gange, men husk morgen og aften at udføre den 13 gange. Slut!